Velkommen til første søndag i advent, hvor vi har vores lille adventskalender her. Ja, hvor vi tager det bedste fra Vestjylland, bedste fra Vestjysk Jul, og videreformidler til jer, så I kan holde en rigtig dejlig I derude kan få lov til at være med i den vestjyske jul. Lige præcis. Og det vi skal her den første gang, det er, at Carsten, som sidder lige der, han vil fortælle noget om, hvordan man håndterer øl og julefrokoster. Er det ikke rigtigt? Jo, og lidt senere kan vi få lidt vestjyske ord med på vejen. Og til sidst så har vi Bent ude fra Vestgårds Hotel, som har lavet en lækker ret til os her første søndag advent, så det vil bare med at komme i gang med ølene. Lige præcis. Det er jo sådan, når man tager til julefrokost, så er de fleste, de bruger tit at tage en kasse af det samme med, eller en ramme af det samme med, eller en sixpack med det samme med. Og det, som mit råd i hvert fald er, det er, at det er måske ikke den bedste idé. Simpelthen fordi... Du vil ikke lide rammer? Eller hvad? Jeg kan ikke lide, at man gør det, som alle andre gør. Det, man skal tage at gøre i stedet for, det er, at man skal finde en øl, som passer godt til silden, og så en, som passer godt til sådan noget leverpostej, andesteg, flæskesteg, hvad man nu skal have. Fordi det er nemlig ikke særlig mange øl, der faktisk, efter min mening, ikke nogen øl, der kan klare begge dele ordentligt. Så det er faktisk ligesom, når man tager vin med, så har man hvidvin til fisken, og så har man rødvin til maden. Lige præcis. Der er ikke nogen, der tager en vin med, som både aperitif til forretten, til hovedretten og desserten. Det er der måske nogen, der gør, men det er ikke det, jeg vil en ramme vin. Jeg har lige sådan en ramme vin med. Det hører man ikke. Det er rigtigt. Nej. Så der er, min tilgang, det er, få fat i en øl, som er lidt let. De her typiske juleøl, som alle går og drikker, juletuber eksempelvis, passer fint nok til en sildemad, synes jeg. Men kommer fuldstændig til kort, når man kommer til det mere kraftige brændte retter, hvor man kan meget, meget fint finde nogle lidt mere mørke øltyper. Hvad har du taget med til at stå i dag? Jeg har taget... til silden. Til silden har jeg faktisk taget en Carlsberg 47, som jo blev lavet i anledning af Carlsbergs 125 års jubilæum i 1972. Det er faktisk en gammel juleøl. Og den er egentlig en klassiker på vores juleølsmarked, men ikke særlig brugt sådan rundt omkring. Den går så rigtig fint til silden, og den kan også sådan lidt klare nogle af de lidt lettere retter. Den er en kraftig ende. Men det er sådan, det er jo sådan, den jeg synes... Det er en ukendt klassiker til juleøl. Det er en ukendt klassiker. Den ukendte juleøl. Og faktisk så kan man også redde den, nu er jeg godt klar, at det ikke sidder det vestjysk, det her, men man kan faktisk redde en Carlsberg-produkt ved at købe den her, fordi de har faktisk været rykket frem flere gange, om de har snakket om at tage den ud af sortimentet. Ja. Så støt op om den her. Den er lidt mere bitter, så hvis man ikke er til det helt søde juletuber-segment, så er det faktisk også udmærket valgt. Skal vi smage på den, eller...? Nej, jeg synes, vi skal smage på den her i stedet. Okay. Fordi det er et andet princip, som jeg tager med, det er egentlig, brug de lokale øl. Det kan være, at man bor i Struer, så er der Struer Håndbryg. Det kan være, at man bor i Varde, så er det Warwick. Der er de små bryggerier rundt omkring. Støt op om dem og brug deres produkter. Specielt laver mange af dem gode, krydrede, mørke juleøl. Og det er også tilfældet med det her Ludvigs Jul fra Milos Jessen inde i Ringkøbing. Og det er... det lyder godt. Det lyder godt. Den er måske en lysere ende af dem, som jeg sådan... Den dufter af juleøl. Den dufter af jul. Og det er... igen... Lidt en lyse ende måske i forhold til at tage noget andet steg. Den er meget let tilgængelig, den her. Man kan sagtens finde noget, der er mere kraftigt, for eksempel noget fra Vildmos Jul, som er også blevet til en klassiker. Det kommer tilbage til måske et andet afsnit. Et andet afsnit. Men den her, kan vi lige prøve at smage på? Skål. Men skal vi så ikke høre et... nej, hvis du vil sige noget om øllen måske. Jeg vil sige lidt om øllen, og det er, den er sådan meget sød i det. Så det er lidt koldt lige her, så vi sidder her på loftet. Og den er i den lette ende. Jeg synes, den sagtens skal gå til de lidt lettere retter. Personen vil nok måske gå efter en lidt mere kraftigt til andestegen, men det er sådan, den dækker leverpostej. For det man sige, hvis det var, så kunne man tage en 47 med til silden, så kunne man tage Ludvigs Jul med fra Bryghuset i Ringkøbing til leverpostej og lignende, og så kunne man tage sin egen tredje favoritøl med, som lidt tungere favoritøl til sådan nu for os. Det er lige præcis det. Det er bedre at tage en ramme med. Og til det,
det der med at drikke øl, det går jo rigtig godt sammen med mad. Er det nu, vi tager maden? Det er det faktisk ikke. Det er faktisk ikke. Maden kommer senere, men man snakker jo tit. Man snakker tit, når man drikker meget øl. Og det er nu, vi skal høre. Vi skal høre nyt fra Michael Ejstrup. Jeg har været over besøg vores allesammens vestjyske sprogforsker. Han er faktisk ansvarlig for forskning i sprog på Journalisthøjskolen. Michael Ejstrup, og kan I høre, hvad han har at sige, og hvad for et ord han har til dag her første søndag i advent. Så er vi jo på besøg hos Michael Ejstrup, som vil fortælle noget om nogle ord. Vi får jo et ord her hver eneste advent søndag. Der får vi et nyt ord fra Michael Ejstrup. Jeg er jo spændt på at høre, hvad han finder på i dag. Den første ord, jeg har valgt, det er en huel. Fordi de synes, at det er sådan et dejligt vestjysk ord. Fordi en kan næsten høre, hvad det betyder. Og en huel, det er sådan noget, den får fra en gris. Når man stikker den, så skriger den. Og det vil så sige, at små børn kan også huele, og det betyder til, at de skriger. Jeg synes, det er lidt sjovt med den her gris, der giver en huel, fordi det er det, vi gør her sidst i november. Og hvorfor slagter vi gris sidst i november? Det er gammel orden, at det gør man, fordi nu bliver det koldt, og man kan opbevare alt det her kød, og så spiser vi til jul. Så det er derfor, at vi slagter gris her sidst i november, og når vi gør det, så får vi en ordentlig whale. Så får vi den sidste whale frem. Den sidste whale. Så ordet for første søndag advent, det er... En whale. En whale. Ikke en whale, men en whale. Men en whale. Ja, det passede jo meget godt med din øl til leverpostej, og så er vi over med Michael Ejstrup og hører om en whale. Kendte du det i forvejen? En whale. En whale? Det er sådan en whale, ja. Altså det er jo ikke sådan, det kom som overraskelse for mig, at ordet whale fandtes, men det er heller ikke sådan, at jeg går og bruger. Eller, det er jo ikke et, jeg gik og brugte. Jeg har aldrig hørt det før. Du har hørt det før? En whale. Men nu har vi jo så fået det første ord, ja. Og så kan vi gå ud og bruge det. Det vil vi opfordre til at gå ud og bruge en whale. Både hvis I skal slagte et svin, eller måske bare lige nede i køledisken, så lige... Eller... Bare lige give et whale. Eller til børn, hvis I ikke... De skal så ikke slagtes, men hvis de nu whaler. Ja. Eller giver en whale. Ja. Fint. Men nu igen, så hopper vi tilbage til øllen. Hvad hedder det? Skål. Skål. Det er jo sådan... Altså en julefrokost, det er godt være lidt svært at ramme med én øl. Fordi der er så mange forskellige retter. Ja. Og det bliver lidt svært at lave sådan en all-round øl. Men lidt skægt, at man vil gå ud fra en og tage de der juletuber, som ramt hele... Jeg kan jo stadig huske, hvordan jeg i min glade unge dag købte en hel kasse blå. Du købte en ramme, bold og tog med til julefrokost. Det gjorde det. Du ved, hvordan det er. Og nu er det sådan hoppet over til noget lidt andet. Ja. Men nu skal vi også have noget sammen med øllen. Det skal vi. Vi skal have noget at spise. Og der har vi jo fået Bent fra Vestgårds Hotel til at lave det sådan her i løbet af, og det vil han også fortælle, i løbet af advent, der vil han lave en tallerken til os. En lækker tallerken, og i dag skal vi have den første ret. Så det er noget, man skal tænke det som en sammenhæng. Man kan godt lave det alene, men det vil være fint at få hele adventskalenderen. Det vil være helt, når man kommer på hele adventskalenderen med, så får man hele retten. Og alle ordene, og alle øl. Alle ord, alle øl, alt mad. Fantastisk. Det der er planen, det er, at vi skal lave lidt mad de her 4 søndage, og det skal slutte ud med, at vi laver en tallerken, som kan bruges rigtig til en festmåltid. Måske i juleaften. Det vil vi se. Det vi skal bruge i dag, det er en grønkål. Stor, flot busk. Vi laver en grønkålsalat, en kold salat. Grønkål forbinder man næsten altid kun med grøn langkål og stuning, og den kan laves på en måde i Sønderjylland og en anden måde i Nordjylland, og jamen det er nok det, der nærmer sig mest et eller andet egen specialitet. Men det bliver som sagt en kold salat. Sådan ser den ud. Står ude hele vinteren, heldigvis. Kan tåle frost. Man kan have den ind til marts måned. April, når det er ved at være over. Sprudler af C-vitamin. Der er faktisk mange grunde til at skulle bruge lige nøjagtigt den her grøntsag. Det, der kan være en fordel ved at bruge den nu her i december måned, november-december, det er de der kålorme, som man samtidig ser om sommeren, at de simpelthen de er her nu, og det kan man så glæde sig over. Men lige at tjekke, det skader jo noget. Lad os nu sige, at man skulle servere det her til en vegetar, så er det jo rart at alt for mange kålorme i. Nogle tykke stængler, derfor er det en god idé lige at ribbe dem en gang. Så gør os det på den her måde. Så burde det være nok til sådan en familie. Vi hakker den lige lidt.
holde lige øje med fingre, imens jeg gør. Nu kan det der med at hakke, det er jo sådan lidt forskelligt, om man vil have det groft, eller man vil have det fint. Men ulempen med det, at man bruger det råt, det er, at får man det for groft, så er det så behageligt. Så gør det fint. Nogen gør også det, som sagt, eller som vist, at man simpelthen bare plukker det, men altså, det tager lidt længere tid. Men altså her først søndag i advent, der har vi vel også god tid, så der kan vi godt lige plukke det lidt også. Og så lave lidt andet. Hvis ens børn synes, at den her december måned er lidt lang, så kan man måske få dem til at hjælpe det her. Det var en fin, eller hakket i hvert fald. Som sagt kan man selv lige vurdere, hvor groft og hvor fint det skal være. Der har vi kålen. Men bare at spise ren kål, det er rigtig slavende igennem. Så derfor vil vi lige give den lidt farve og lidt mere smag end bare lige kålen. Og der her de her granatæbler, super flot, importeret, men det behøver at være lokalt det hele, og kan man gøre det lokalt, er det fint. Men man kan jo også godt tilsætte noget, der er helt lokalt. De er sådan fyldt med kerner, og man behøver at stå og fiske dem ud enkeltvis med en pincet, men lige tage dem sådan lidt groft hernede i. Som man kan se, så er der sådan noget hvide hinder, og det skal man lige sådan prøve at få fra, så det kun er kernerne. Ja, det sviner altså noget, det gør det. Nu så er det jo noget, man måske godt kan bruge til en julemætte. Man lader være med at stå og gøre det her juleaften, hvor man står i hvide smokingskjort og skal ind og sidde og spise sammen med svigermor lidt senere. Hun lyder salat, men hun påtaler, at svigersøns smokingskjort, den er blevet beskidt. Men der er et flot røde kerner i den grønne salat. Super flot. Grøn og rød sammen. For at forstærke smag af granatæble, så kan man erhverve sig en granatæble balsamico. Fås i flere velassorterede butikker. Den får lige lidt af. Og det er igen smag behag. Man kan jo lige tage en slurk af den inden, så man ved, hvordan det smager. Så. Men bare duften af det her. Det er jo lige før man kunne forfalde til at blive vegetar. Jamen så har vi sådan lige i meget grove træk en grønkålsalat med granatæblekerner og granatæble balsamico. Og man kan også smage til, altså nogen vælger at komme lidt honning i, og man kan smage til med lidt fin dadel balsamico, det kan vi også. Så det er bare noget, der står og siger. Den vil vi så også, perhaps you can use that in another afsnit. Så. Kører lige lidt rundt her. Ja, det er det ringeste, man har duftet til. Så. Lægger vi lige det op her. Så. Grønkålsalat. Lidt grovere i det. Granatæbler. Lidt forskellige siruper. Alt efter smag og behag. Selvstændig salat. Tilbehør til en tallerken. Brug ligesom man har lyst til. Velbekomme. Det var jo så sådan en lækker grønkålsalat, Bent lavede til os der. Meget vegetaragtig, som han også kommenterede i på. Det kunne være, man skulle blive vegetar. Men det er måske ikke i december måned, man skal gøre det i, hvis man skal ligesom deltage i alle de mange sociale ting. Nej, det er ikke der, man hører flest point i hvert fald. Det er i hvert fald en i Indien. I Indien, der er halvdelen jo vegetarer, så hvis man overvejer det i julemåneden, så er Indien måske det rigtige svar. Og ja, tag til Indien. Det er tale vegetar, fælles råd. Tag til Indien. Og hold jul. Det er... Ellers har vi jo mange gode nye ting fra Vestjylland. Og Anton Advent, der er vi tilbage igen med nye øl, nye ord, både fra herfra og fra Michael Ejstrup, og med den anden ret til tallerkenen. Så det bliver spændende. På gensyn. På gensyn. Glad jul. Glad jul.